kan. Jo. Men det var en dejlig aften, du gamle. Dejlig aften. Den var det. Ja, nu er det jo sådan, Torbjørn. Her, kaptajn Hammer, er dit lejr for natten. Nå, deroppe har du tænkt, at jeg skal gå til bunds. Her, styrmand, er deres. Tak. Tusind tak, deres højhed. Dejlig aften. Vi mødes i morgen. Han er nu flink, den gamle Brahmaputra. Nå, Karsten, nu må vi også til at komme til ro. Og i hvert fald bliver lige søvn i alle de pæle, man sådan sidder og ramler ned. Ja, jeg synes også, at jeg er ved at blive lidt halvsøvnig. Nå, jamen så godnat, Karsten. Nå, lad os nu se at komme i rette tid ombord i morgen. Ja, vel, kaptajn. Godnat. Hvor fanden har I nu gjort af knærene? Nå, det er måske meningen, man skal smide tøjet for guld. Gud, fader, hvad? Skal jeg op i alt det der? Sir? Hov, hvad i alverden vil de? I am ready. Ride? Nå, ride. Nå, nej, jeg har ingenting at ride lige. Den smule, det ordner jeg selv. Ellers tak for venlighed. I have come to stay this night with you. Er du gal, mand? Hvad er de står os her? Tonight? Vil I være her? Ja, det kan man sgu ikke, lille fru. De må jo tænke på deres ramarejer. Ramarejer. You don't think I beautiful? Smuk? Jo, du er sgu dejlig. Der er ikke noget i vejen med det. Nej, men det er slet ikke noget for mig, forstår. Jeg er en gammel mand. No. You will, I shall go? Gå? Ja, gud, skal du gå? Jeg vil ikke have det her, fanden. Jeg står, jeg skal i seng. Nu blev hun sgu fornærmet. Ja, de så. Herregud, for de spiser til middag med den. Nu ser jeg en lille mor. Tænk dem, Carsten, nu skal de bare høre. Om forladelse.